Lad os lige komme tilbage her til middelalderen. For det er i middelalderen, at musikken for alvor bliver hverdag i Danmark. Og man kan sige, at man ligesom deler musikken ind i tre kategorier. Der findes kirkemusikken, der findes musikken ved hoffet, og så findes der folkemusikken. Og folkemusikken, den ved du noget om, Morten, fordi at du arbejder så dagligt her i middelalderlandsbyen i Brøndby. Og fortæl mig lige, altså fandtes der landeplager i middelalderen, som man kendte i hele landet? Det er jeg helt sikker på, at der var, fordi de var mennesker ligesom os, og de havde masser af musik. Det kan godt være, at det tog lidt længere tid for dem om at nå hele landet rundt, fordi det gjorde det dengang. Men selvfølgelig havde de det. Hvordan lød det? Det lød for eksempel sådan her. Men man havde jo ikke radio dengang. Altså, hvordan lærte man så sangene at kende? Altså, vi må gå ud fra, at de har gjort, ligesom vi gjorde for bare 100 år siden. Man spillede selv. Man sang og spillede, så det var en lyst. Og hvis man skulle lære nye sange, så lærte man dem af måske nabolandsbyen. Eller også så lærte man dem af en spillemand, en lejer. En lejer, det er et gammelt ord for en gøjler, som en omvandrende spillemand. Så det bredte sig sådan, stille og roligt. Og det har vi så et eksempel på her. Men hvad var det for nogle instrumenter, man spillede på? Det mest kendte, det har nok været sådan en som den her. En fløjte. Ja. Den her lavede ben af en fåreknogle. Men den fandtes også i en udgave, hvor der kun var tre huller, så man kunne bruge den med en hånd. Ja. Og det var middelalderens svar på en jukebox. Det var en mand med en fløjte, han kunne spille med en hånd, og så havde han en tromme. Så han spillede på begge dele samtidig.